Halløj, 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 alle sammen. Og velkommen til. Jeg skal lige have den til at køre sammen med min computer et øjeblik. Så, nu er de taburetten i det rykke der. Kan vi se? Ja, vi har den her. Yes. Jeg skal lige se, om I godt lige kan få den zoomet lidt mere ind af her. Må vi lige se. Det fungerer ikke rigtigt. Jeg må lige have taburetten frem igen. Jeg må lige op og kravle en gang til her. Nu fik den godt nok zoomet meget ind. Så lige sætter den her. Her kan det være, måske jeg kan finde. Jeg kan se yderkanten her. Jeg tror, den er der. Sådan der. Så sætter de taburetten væk. Og frem med stolen her. Helt op til. Og jeg skal lige have trøjen af. Jeg har godt nok varmt i dag. Puha. Sådan der. Som I kan se, så har jeg fundet en masse ting frem. Blandt andet min kaffe. Jeg tænker, vi skal lave den her fine en her. Det er et lille album. Hvis vi åbner her, så sidder den fast her om bagi. Så kan man åbne op her og åbne op her. Ude i hver sin side, der er der sådan en lille notesbog, hvis man kan sige det sådan på den måde. Der. Eller også herovre. Og så er der nogle små tags. Nogle lidt større, lidt mindre. Så er der også en dør med her. Sådan der. Det er, hvad der er i den. Og den tænker jeg, at vi skal prøve at lave i dag. Så hvis jeg lige slår op på den. Så jeg kan huske helt nøjagtigt, hvordan jeg har lavet den. Så det var super. Jeg skal lige have den der på plads her. Jeg tror, den er der. Og så lægger jeg den over til min lampe herover. Nå, men jeg har brugt nogle, sådan et nodehæfte. Og der er sådan en kæmpe nodehæfte herinde. Se her. Der er Ruder Kongen og Knægt af. Og kan vi se her, hvornår den er fra. Det står måske ikke der, måske forrest. Bare prøv at se, hvor gammel den er. Ja, ser du, det var et rigtig godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Man kan ikke se det nogen steder. Eller hvad? Det er også lidt meget skidt pyt. Jeg river dem ud alligevel. Der er to her, der er næsten ens. Kan vi se, vi tager tre. Sådan der. Kan vi se, vi kan få dem af her. Sådan der. Og så skal de have en ekstra. Sådan. Så jeg tager fire. Fire ark. Og så lægger jeg det væk. Sådan der. Og jeg har taget også de stempler og alt sådan noget med her. Og så har jeg lavet sådan en bog her. Vi kan godt gå nærmere ind på den på et andet tidspunkt. Men der har jeg simpelthen lavet nogle
nogle lommer her inde i og proppet nogle af mine dimsedutter ind i her, som I kan se her. Men det laver jeg også en film med på et tidspunkt. Det er en folie, som det så fint hedder. Hvem vi lige rundt om her? Sådan der. Og jeg sætter det her over. Så. Jeg har også taget min hullemaskine frem her. Og jeg har fundet alt muligt af min vintage ting med her. Det skal jo være det der vintage look, look-alike, hvis man kan sige det sådan. Jeg vil lige skrue det her over i. Sådan der. Så kan vi lige starte med at bare lige skære nogle af enderne fra her. Bare lige sådan, så den bliver lidt fin i kanterne. Sådan der. Og så har jeg proppet en gammel kniv i. Så derfor er det flosset sådan. Så vi kan få det her gamle look. Sådan der. Der er ikke nogen skraldspand med herovre, så det må være sådan. Og den her, den bliver, kan vi se, skal vi sige 28 cm lang, eller skal vi sige, vi siger 28,5 lang. Dem der kan man bruge til, hvis det er, at man skal skrive noget. Og bredden her, der skal vi også lige have skåret noget fra. Der. Og det er lidt længere ned, så jeg kan få alt skriften med her. Sådan der. Jeg bare lige fjerne de her overskydende nogen her. Som de kører lige over. Det gør de ikke, så vi skal nok tage den her overfra. Og her tænker jeg, at vi tager den på 20,5 cm. Sådan der. Fjerner lige de her dutter her. Og den skal vi så have falset på, på midten. Nu er den 20,5. Så det er cirka 10,25. Og så er man bruger den her så til at false. Så skal man gøre det meget meget blidt. Fordi den skal ikke bukkes på midten helst ikke. Sådan her. Og så skal vi have det halve af 10,25. Det vil sige det er 10,2 cirka. Eller så kan man bare gøre det, at når det er, at man har, det er bare det her, nemlig at gøre det sådan her. Man har den her, her der midten, så bukker man ind på, ind til midten her. Helt ind til midten, men sådan så man lige har et lille stykke fra siden af alligevel. Så er den fra midten af at køre ud. Sådan der, vi vender den om og gør det akkurat det samme. Sådan der. Vi gør. Ja, så tager vi også de en mere med det samme her. Vi skal det fra her. Skærer den sådan her 28,5 i stedet for skærer. Okay, sådan der. Sådan der. Og så havde vi 20,5. Det var, at vi lige skal skære den her op først.
tage den der. Og her. 20,5. Ja. Vi passer bare lige der små ting. Der sidder i. Sådan. Og så 10. 1, 2, 5. Sådan der. Og så stille og roligt med at false. Sådan der. Og så skal vi bruge en til at lave de der små hæfter inde i. Så tror jeg, vi tager den her. Og hvis vi nu siger, at de skal være, hvad er den i højden? Og der her. Højden, der er den jo, de der 10-2-5. Den kommer ikke galt. Hej, skat. Har vi nu så? Oh. Og den her, den er. Sådan der. Sådan der. Skal vi vende den her vej her? Vi tager lige noget af den her. Oh. Det kan det godt dem, det der. Jeg vil sige, der ligger så meget fnul hernede i. Det skal man altså huske at fjerne. Højden 10-2-5 hov, så prøver vi nok nødt til at vente mig. Så der skal vi nok have den på 10, bare. 10 cm. Sådan der. Så skal vi have den. Og hvis vi lige bukker den her halvvejs. Så er den jo. Ja, hvis jeg bare siger 14. Hvor langt skal den være? Så hvis vi halverer. Vi tager bare op til 20. Som bliver 15 cm cirka. Sådan der. Og så siger vi 10. Hvor vi falser. Sådan der. Så har vi et. En bog. Det er så, vi kan køre den ind igennem her. Vi skal nok lige have et par centimeter mere af her, tror jeg. Sådan hedder 9,5. I stedet for. Fem gange 10. Så skulle den gerne kunne køre ind bare uden problemer. Og det kunne den gøre. Super. Okay. Den ene side. Der skal vi også have den anden side. Der er også en masse, man kan bruge til senere her. Vi skal have den der. Så skal den hedde 20. Sådan der. Og så skal den lige have 9,5. Og så falder vi på 10. Sådan der. Vi så over til den anden side. Ta-ta-da! Fantastisk. Vi lægger lige det her væk her. Hvorfor jeg skulle bruge det, det er fordi jeg tænkte, at så kunne jeg lige så godt gøre det. Jeg kunne lave dem til mine engle. Og der har jeg besluttet mig for, at jeg laver til alle tre den her gang. Så vi skal også lige have noget, noget andet slags papir. Et øjeblik. Jeg skal lige finde det engang hernede i min. Jeg har sådan en her. Med mit. Ja, sådan noget her.
hedder Vintage Lookalike. Tænk noget. Det vil se her. Nå, skulle vi ikke prøve at tage sådan nogle her med linjer på? Det kunne være lidt sjovt. Det var herind til. Så vi kan lave sådan en lille bog her. 10, så vi siger. Den skal være 18 bred. Tag den der. Og så skal vi have den. Det var 9,5. Ikke 9,5 høj. Jo, 9,5 høj. Så vi tager 9. Nej. I 2 under. Nu skal vi bare tage 9,5. Vi tager 9,5. Vi tager lige en til, der hedder 9,5. Sådan der. Vi tager den ene side, og vi tager 9,5 igen. Så vil bare se, om vi kan få det ud af det her. Jeg tror jeg godt, vi lige kunne. Vi skal lige have lavet en til. Vi tager her. De er lavet på te og kaffe og alt muligt. Er det så på 18? Jo. Så dobler det hele her, kære mig. Nå, men så får der godt nok lavet mange her, kan jeg se. Hold da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Det kan jeg ikke forstå. Skal du gerne have 4 af dem begge to, så? Det ved jeg ikke, det hvad det skyldes. Nå, jeg har lige skåret en af. Det er jo derfor. Det er den der. Så kan vi bare lige bruge dem her i stedet for. Sådan der. Jeg gemmer den lige væk. Sådan der. Og mangler jeg lige noget, kunne jeg se. Mangler lige noget snor her. Og en nål. Kan de finde min rigtige nål her. En saks. Og så skal jeg lige have nogle flere af de her. Hvordan hænder den her? Sådan der. En mere af dem her. Og hvor var det så mere, jeg tænkte, så skulle jeg også lige have. Jeg kan ikke huske det sidste. Det er også lidt meget. Skidt pyt med det. Vi lægger lige det her papir væk igen. Sådan der. Jeg undskylder lige, at mit bord gynger lidt her. Sådan. Hvis vi lige gør den her færdig her. Så tager man så fra midten her og kører ud til ydersiden her. Ligesom når man skal lave en flyver. Sådan der. Så det gør vi også lige ned den anden ende. Jeg kan godt se, at den her bliver måske nok lige smalt nok. Men det gør ikke noget. Skidt pyt med det. Sådan der. Og vi skulle have mine runder. Den til hjørnerne selvfølgelig. Dem her. Og der tager vi en
halv centimeter. Vi skal lige have rundet de her hjørner her. Det er lidt svært for det her papir her. Nu er jeg lige med rømmen. Vi prøver lige at tage den store her. Det er en, som det bliver bedre. Det bliver lidt pænere, synes jeg. Jeg trykker altså lige et par gange, så man er sikker på, at det kommer af. Skal jeg rykke den bliver den af. Sådan der. Så gør vi så også lige med papirerne. Side her. Så ved vi, hvor vi har det. Vi gør det lige sammen her. Det bliver ikke så godt her. Nå, det kunne ikke blive bedre. Den sidste her. Så kan man vælge at gøre det, at man f.eks. tager en elastik og lægger hen over midten, eller man kan sy den fast. Altså albumet her. Så jeg tænker, at vi skal selvfølgelig sy det fast. Det ser lidt mere smart ud og mere rustikt. Jeg tager lige en tår af min kaffe. Men det gør vi ikke endnu, fordi vi skal også have sværtet, men vi lægger den lige sammen sådan her. Sådan der, og ind i her. Ja, det ser ikke så godt ud, at den er så langt inden mig. Kan vi ikke lige skære det af? Kan vi se. Det blev til 9, tror jeg. Ja, 9. Så vi gør det også lige her. Sådan der. Ikke med dem. Så det gør vi også lige med den her. Sådan der, og så laver vi lige kanterne igen på den der. Eller på dem her. Det vil ikke rigtig ud her. Nu sidder det fast. Vi må lige have fat i min nål her. Nål er det ikke. Det er mere sådan sylagtigt. Kan vi så lige få det her ud her? Ej, hvor sidder det bare fast det her. Det var mærkeligt. Sådan. Der kom den fri. Det blev meget bedre. Meget, meget bedre. Det er sådan her. Dem derinde også. Sådan, se der, så passer de. Super. Nå, så er de næsten klar. Vi har den her. Og så skal vi have vores tag. Der kom lige en hund. Hej, Lucy. Du siger, du har fået noget i øjet. Du må lige fjerne den der. Sådan der. Og lige skal. Du kommer ikke op, måske. Nej, ikke nu.
Der er to slags tag. Der har jeg brugt dem her. Og så har jeg bare kottet lidt af den ene her. Og dem har jeg allerede skåret ud her. Og der skal vi bruge... Altså, dem skal vi også klippe lidt af her. Vi skal bruge en her. Og en her. Og der skal vi også bruge nogle små. Så skal vi bruge to i hver sin side. Ligesom vi har lavet på den anden her. Og jeg tænkte også, at man måske kunne have lavet et eller andet sjovt med det her inde i her. Men nu tænker jeg på, at vi kan lave det som noget andet, når jeg stemmer for. Vi tager dem her. Der kommer over de her ud i siderne her. Jeg tænker, man ikke gør sådan her. Ej, hvor den vipper. Det var irriterende. Sådan der. Og så tror jeg faktisk, den passer meget godt den her. Ja, ja. Sådan der. Lænding på telefonen, sådan der. Så hvis vi skal have den ind til at ligge sådan her, så skal vi så have klippet noget af det af. Så hvis vi lige tager en tus her, eller en pind, eller hvad man lige har i nærheden. Nu havde jeg bare lige sin skrivepind i nærheden. Der. Nå, man kan jo faktisk også se bukningen på den. Så lægger man lige dem her sammen her. Der. Og så kan man lige klippe det af. Vi tager det bare lige lidt længere ned. Sådan der, så kunne det gerne passe ind her. Kø ind. Ej, hvor smart. Det passer også i størrelsen her. Genialt. Og det er ganske almindeligt mellemlægspapir, det her. Sådan der. Sådan. Okay, så langt, så godt. Vi skal så også have noget bånd rundt omkring på. Og der tænker jeg, at vi bare tager det samme her. Og så skal det jo limes på, jo, eller så kan vi sy det på. Jeg tænker, det er smartest, at vi limer det på. Så jeg gør lige det, at jeg... fylder lige min lim. Her, jeg har ikke så meget min... limebørg mere her. Så det er bare med at få lavet et par nye flasker, så vi er kampklar til at kan lave noget mere. Sådan, vi tager lige en tår karpen her. Ja, det er ikke sådan, når man lige pludselig har rykket herover, så er alle tingene der bare ikke. Og nu synes jeg bare, det ruder på mit bord. Men det gør det nok ikke i jeres øjne. Nå, hov, der kom lidt karp på den her. Skidt fedt med det. Med dem der. Nu gør vi lige det, at vi lige skærer dem her af. Vi lægger den lidt længere ned her. Hov, vi skal også have lommer herinde. Pia. Vi synes, der lige lægger en lille tand længere ned. Sådan der. Fordi så kan vi gøre den sådan her. Jeg har trænet noget overhovedet ikke. Den har det nok ikke godt på det her. Det er min fine pind, som jeg laver min bullet journal med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog den med herovre. Vi skærer dem lige af her. Jeg bruger den her. Vi gør det lidt nemmere. Vi lægger dem bare lige sammen. Det er vel strengt der. Sådan der. Sådan, så kan de ikke vippe mere.
Sådan der. Og dem her skal vi så også have. Vi tager også lige dem lige en centimeter i, tror jeg. Vi tager to gange. Så det er bare en centimeter fra. Det burde være rigeligt. Sådan der. Sådan der, det var de fire der. Og vi skal bruge de her her. Og der her. Vi kører ned sådan her. Tak, jeg har fået med mig her. Nu gider jeg ikke rejse mig igen, kan I det? Sådan der. Så kan vi altid klippe mere af til sidst. Og så skal vi også lige have lavet en lap. Oh, den ligger her. Den her skal vi lige bruge igen. Vi lægger den ud til siden her. Den lægger vi lige her op. Kan I se? Jeg flyder ud over det hele her. Vi skal lige have den op. Kan I se? Den var ikke bred nok. Det var den her. Så kan vi bare lige sige, at den skal lige have lidt af. Den lige er her. Sådan der. Og så gør vi sådan, så det ligner, at det bare er sådan der. Sådan der. Så går vi lige om her. Skærer den på samme måde. Bare op her. Sådan der. Ui. Sådan der. Sådan der. Det er den, der skal ind her. Og den her, den skal så bare limes på, og så skal den bukkes her. Ja. Så vi laver lige en lille en med den her, skal vi se her. Ja, stille og roligt, ikke tryk for hårdt, endelig ikke. Fordi så går den i stykker. Sådan der. Så vi kan lige starte med at lime den på, i hvert fald. Den behøver jo ikke at være svær, det her noget. Man kan også sagtens bruge dobbeltklæbende tape. Noget, der er stærkt måske. Så vi den lige op her. Og lægger kanten ned til. Bare lige op over. Lige sådan op over, sådan, så den ikke har for meget ud over her. Men heller ikke for lidt. Det var sådan, så vi kan bukke ud over kanten, jo. Sådan der. Så skulle den gerne fungere her, når vi bukker den her. Sådan der. Så har vi den sådan. Og det gør ikke noget, at den ikke går helt ud til kanten. Fordi det kan den jo ikke rigtigt, når det er, at man også skal have den ned i her. Men det er fint nok sådan her. Så gør vi lige det, at vi limer ned igennem her. Det vil sige, at vi skal lige have et stykke karton her. Helt op bredt nok. Og langt nok. Det var for langt. Hvis
siger hertil. Sådan der. Vi starter med at lime den. Jeg finder lige den her imens, vi lige gør det her. Man kan gøre det, at man lige lægger den ned sådan her. Og så lægger den ind under, sådan cirka på halvdelen. Sådan der. Så ved vi, at vi skal have den her ind under her. Okay, så kunne det godt være, at man skulle have bukket den måske. Den på den anden side her. Nu skal den være lige lang med den her. Så det er cirka her. Og cirka her. Sådan der. Man kan jo ikke rigtig lime dem ned på jo. Fordi så kan du ikke putte nogen ting ind i. Så du bliver nødt til lige at lave den her kant her. Så kan de krølle det lidt. Og så skal vi lige fjerne den der kant der. Og så limer vi lige den på. På den anden side her. Sådan der. Fordi så kan man jo stikke noget ind igennem her. Okay? Sådan der. Perfekt. Perfekt, perfekt. Og vi skal lige vente den om, så vi kan se, at det er dem her, der er her på hovedet. Det kunne godt være, at vi ikke skulle have haft dem der, man hæver. Nå, pyt nu med det. Vi laver også lige en lille kant her, så den ligger ud til kanten her. Der limer vi også bare lige forsigtigt. Så vi stadig kan få det der stykke papir ned på. Men sådan, så er der stadig lomme her, ikke? Der. Og nu glemmer jeg noget af det vigtigste. Vi skal selvfølgelig svære det. Nå, det gør ikke så meget bare lige med de her flapper her. Sådan der. Og for at det ikke bliver helt sådan vintage-agtigt, så kan vi også lave det lidt shabby-chic-agtigt. Godt nok ikke med blomster, men med lyserød. Altså jeg har lavet sådan nogle fine kasser her. Det er nogle over fra Netto af, med låg på. Jeg har bare pillet lågene af. Fordi så kan man stavle dem på hinanden. Lige så tosset, som man har lyst til. Og det er smart. Sådan der. Og så skal vi lige have en den helt rigtige farve på her. Så jeg gør den lidt lyserød jo. Så jeg tror vi tager en Worm Lipstick. Sikkert nok. Ej, så bliver den alt for lyserød. Men nej, det gør den faktisk ikke. Fordi bagefter så tager vi ikke ved til skrotterum, men vi tager, kan vi se, nu driller det her. Kan vi se, om vi har den i den store. Det har vi sgu nok ikke. Men så tager vi bare 10 dej. Den minder lidt om det. Og der er ikke nogen dut på. Hvis vi tager den her, og så tager vi den her af. Og putter jeg her på. Bare fordi jeg bruger Vintage Photo til ret mange ting. Sådan der. Så lægger vi den over her. Sådan der. Og ellers så var der også en her fra Nuvo. Den kan vi godt indtage at bruge. Så gør jeg lige sådan der. I stedet for. Og der var ikke nogen i, så der er en ny en på her. Der følger jeg den her med her. Det er sådan en lille bitte en. Men den når ikke helt ud til kanten, og jeg synes ikke, den er lige så god som dem her. Den er godt nok lidt større. Det er den fra her, Ranger. Har de fået nogen hjem?
Men hvis vi lige starter med at gøre det med den her, så skal jeg bare se her, at den bliver ikke så skarp. Og lige sådan stille og roligt langs kanterne her. Så er vi bare lige ned her, det glemte vi jo før. Det er jo ikke lige den, jeg brugte sidst. Men det gør ikke noget. Det gør ikke noget, at jeg er lidt anderledes end andre. Sådan der. Jeg kan også lige bukke den her. Den her også. Men der tager jeg ikke det inderste. Der tager jeg kun ydersiden her. Og så åbner vi den lige op her. Sådan der. Så den bliver ikke så skarp, når man lægger den ned og gør det. I stedet for når man tager den op, så bliver den meget wow-agtigt. Som I kan se, så er der mange af de her dululutter her. Skal vi lige have de her også. Det vil den ikke rigtigt, der tager vi bare den anden. Det er okay. Godt på begge sider her. Vi skal også have nogle forstærkere på her. Hvad man putter lys på her egentlig. Jeg havde kun sollyset. Jeg ved ikke om det bliver lysere nu. Prøv at holde øje på videoen her. Oh, den blev også på den anden side, gør jeg ikke? Jo, også der. Hvad ser jeg? Ja, ja. Okay, det giver en lille smule mere lys. Kan jeg se. Så. Oh, ja. Det er det, der tager længe tid. Det er simpelthen... svært. Jeg kunne selvfølgelig også bare snyde med det hele, men nu snød jeg lidt med de der tags der. Jeg tænkte, det var godt nok. Så. Men nu er det jo heller ikke en kaffepausefilm, jeg laver. Sådan der. Så
skal jeg lige have tørret det her af. Det der dutter væk der. Og jeg havde også taget nogle vådservietter, de ligger her. Men er der ikke sådan en fed, kan jeg se? Nå. Fnuller, fnuller her, lægger de herovre. De er simpelthen ikke rigtig døde meget rundt. Jo, der er. Det er ikke rigtig det her. Så kommer lim på. Jeg synes ikke, jeg havde lim ud over det hele her, hva'? Nå, pyt med det. Pyt med det. Vi lægger os tilbage. Så tager vi 10 dreng her. Og så tværer det nedfra og ud. Synes jeg næsten ligger den ned på. Så jeg kommer lidt længere ind på kanten her. Så forstærker den også bare noget i siderne. Ikke. Sådan kan jeg høre bilerne udenfor, men jeg kan ikke bede nogen at stoppe med at køre, selvom det gad jeg godt. Nogle gange ville jeg ønske, at jeg havde et bedre isoleret hus, så man ikke rigtig kunne høre noget udenfor. Bare det, der går mennesker hernede, så er min hund helt op at køre. Og det kan jeg altså ikke have. Jeg vil blive idiot af det. Men nu er de heldigvis blevet lidt mere stille nu her. Men det er bare lige indtil om en times tid, så er de helt oppe at køre igen. Men det er faktisk meget sjovere at holde på den her. Og der tager vi alle siderne inde i de små bøger. Så de får de der Ventures look-alike, selvom den er blevet, de er blevet lavet med kaffe og te og hvad der ellers er på. Jeg kan ikke huske, hvad en af dem der. Og så skal vi have noget stempelværk på rundt omkring. Og der bruger jeg så en brun en til at stemple med, og ikke en sort. Og hvorfor ikke sort? Fordi det skal forestille ligesom, at den er gået lidt for farve. Vi kan også tage en grå faktisk. Ja, lad os prøve en grå. I dag en fladning. Så det ligner, at det er sort, der er blevet lidt gammel. De bliver rigtig fine, de her. Sådan her. Så tager vi også dem her. Det kan være, vi lige skal tage dem indeni først. Eller udenpå, altså. Sådan her. Jeg fik da lige en SMS, kunne jeg da høre.
nok min mand, der vil i kontakt med mig. Men det kan han ikke komme. Jeg sidder lige og filmer. Så er sådan her. Skal vi også have det gjort ind i? Vi vender lige om. Det er måske nemmere, hvis det er, vi bare gør sådan her. Det var det samme. Det tager en evighed at svære det. Så hvis du ikke gider at kigge på her, så spol du bare frem. Det er helt okay med mig. Så er det lige taget. Kan vi lige vælge den om igen, så kan den rigtig sidde ud af her. Sådan der. Så er dem her. Og igen, vi tager ikke dem helt ind i, men bare lige dem, der er ud af her. Så man kan se, at det er sådan en gammel bog. Der har vi dem her inde i, der er lidt mere løs i det. Sådan der. Det kan vi lige finde her herover. Vi skal også have lavet dem her. Jeg ved ikke, om man kan tage dem alle sammen på en gang. Det kan vi nok ikke. Vi gør bare sådan her. På den her, der tænker jeg også lige, at vi skal have stemplet et eller andet på. Jeg tror, vi laver den lidt kortere. Der er med sådan en forskellig længde her måske. Hov! Så den forkerte side. Jeg gjorde det på. Jeg må lige gøre sådan her. Sådan der. Det er bare typisk mig sådan noget. Sådan der. Kan vi se, om vi kan gøre det. Det bliver nok svært. Jeg kan bare gøre sådan her ud af. Det er også okay. Så længe det bare lige får lidt. Så det er okay. Sådan der. Det er godt nok svært på sådan noget madpapir her. Nu må jeg bare gøre det ud på min hånd, der er der ikke noget, der vil. Det er altså lidt besværligt. Ej, ved I hvad, jeg stempler med brun. Det synes jeg mere om. Eller måske med lyserød. Så skal det nok bare ikke være den der kraftige lyserød der. Jo, hvis man lige trykker hen på et andet sted først, og så hen på. Så brug den bagefter måske. Vil det være? Vi prøver. Anderledes kan man jo ikke rigtig gøre, altså. Sådan der. Så de er også klar. Så skal vi have den næste bog her. Det er lige ham indenfor her. Sådan der.
også. Så det ligner sådan noget rigtig tea stain. Men det er jo også noget tea dye, hedder den jo. Det ligner som om, at vi har gjort det med noget te. Det ser faktisk rigtig godt ud. Ja. Jeg synes faktisk, det ser godt ud. Vi skal også have gjort det inde i her. Der behøver det bare ikke sådan helt kraftigt. Det gør ikke noget, at papirerne går lidt i stykker. Så skal man netop se, at det er noget gammelt ravlet. Nej, gammelt papir. Nogle af de unge mennesker i dag vil nok sige, at det er et gammelt ravlet, men så er det jo. Det kan det bare ikke være, for jeg sidder og laver det nu. Nå. Det var den. Hov, vi skal lige have vendt den rigtigt, kan jeg se. Sådan der. Der. Så har vi de to bøger. Vi har tagsene, så er det den her. Kan I se, at den lysrøde, den bliver sådan dæmpet lidt. Kører vi også bare lige lidt ind i midten her. Kanten og så ind. Jeg ved nok. Åh, vi skal også lige den her. Åh. Nu røg det der klæde ned der. Det skal vi lige have op. Der var langt ned. Jeg sidder jo på den helt højeste her. Lucy til stille. Sobos, lad hende være. Jeg kunne måske lige lægge et stykke papir ind under her, så man ikke får lavet kanten her. Men jeg synes ikke, det gør noget, at man laver kanten her. Også fordi, at det gamle look, vintage look, der løfter støvet jo heller ikke lige papiret for at lægge sig ind under. Så lad hende så være. Så vi gør sådan her, og så køber vi også de her ind i midten. Sådan der. Sådan der. Og så skulle vi så lige lave de to lommer her. Jeg tænker, vi godt kunne bruge dem her. Så river vi bare lige af her. Her og her.
de her. Det bliver godt det her. Så må vi se om jeg kan nå at få lavet til alle mine min engle. Det tager jo lidt tid jo, som I kan se. Men så videre, det er jo gået en lille time faktisk. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det på begge sider. Det er jo ikke nødvendigt. Jeg tager den her side pænt. Sådan der. Og så skal vi lige have den der væk også. Der er bare meget svært på fingrene her. Sådan der. Vi skal så også lige have en lomme mere, der bliver lidt større jo. Herop til, tænker jeg. Hej Sofus, kommer du lige med dit kødben? Skulle man måske prøve at tage en sådan en her? Og lægge herop. Ej, den går for hurtigt i stykker. Vi skal have noget, der kan stå imod. Jeg finder lige noget papir her. Som jeg så lige klipper op. Det bliver nødt til lige at blive ovenpå her. Nu har jeg så meget snas, der er noget på. Lad os se, jeg har... Jeg har faktisk også et stifte her. Lad os tage noget der. Hvor ingen har foldet med mosen rød. Det er okay. Den her, den er 8,5 rød. Så skal vi lige noget af det fra her. Sådan der. Over med den der. Det var ikke højden. Hvad er højden på den her? Den er... Lad os lige prøve at tage den 7 cm. Hvordan kommer det så til at se ud, når den her udenpå? Jamen det er fint. Og så siger vi 8, eller hvad var det? 8,5. Jeg skal lige det her af. Og den her. Gange 8,5. Og jeg ved ikke, hvad den der. Det er typisk, nu laver den ikke de der. Du lutter der. Det er sjovt. Nå, det er den der. Den der ned der. Den lægger vi lige herover. Så er det den der. Vi gør det lige her også. Godt være, vi skulle lige have gjort det til lidt old look, ligesom alt andet. Godt nok lidt kræft først til den her slags her. Man skal endelig ikke trykke for hårdt noget, kan man se. Jeg trykker meget hårdt, åbenbart. Ellers er det bare papiret her, der er meget sejt. Det er nok mig. Jeg beklager lyden, men jeg tror virkelig, at min mand han vil i kontakt med mig. Jeg beklager. Sådan der. Så
der tror jeg ikke, vi skal have det mere. Hvor gjorde noget min anden vådserviet henne? Nå, det kan jeg ikke huske, hvor jeg har lagt. Nå, den ligger derovre. Vi tager lige det her af her. Sådan der. Så tager vi også lige mine fingre af. Sådan der. Så tager vi lige efter her. Så kan den faktisk bare samles. Jeg skal så bare lige have noget stempel på her. Åh ja, det var godt. Nå. Men jeg tror lige, vi samler det her først her. Så hvis vi tager den her op her. Den limer vi kun i kanten. Og kun i kanten. Sådan der. Og så lægger vi den op her. Det gør ikke noget, den er lidt skæv eller noget. Det gør ikke noget, den har det der rustikke look, eller hvad det hedder. Jeg kan jo ikke lægge noget på, der ligner jo. Jeg fik den på elganterne her. Sådan der, og så tager vi den anden hernedunder. Også kun ude i kanten. Og så har jeg gjort den vane, at der hvor jeg holder, der skal der ikke lige på. Så det er jo rigtig nemt. Så lægger vi uden på her. Sådan der. Så er vi lom her og lom her. Så også her. Der. Men det er selvfølgelig det, jeg er hele siden, der skal lime, så er det jo klart, at det ikke er der, hvor jeg holder jo. Sådan der. Så skal vi se her. Så er der til en tag her. En tag her. En tag her. Og her. Og de her sjove nogen her. Igen. Det var fordi jeg vender den forkert. Oh, fast piger på. Her hvor det kører. Måske skal jeg ikke lave flere flimmen. Middag. Den der. Så ligger vi ind under her. Nej, bare ovenpå. Det er okay. Og så de store tak. Det er løgn. Vi skal have lidt mere af den. Vi skal altså have en centimeter mere. Passer det så nu? Ja, det passer lidt bedre. Så spærrer vi også lige her. Den får så bare ikke den lyserøde kant. Det er der ikke noget at gøre med. Sådan der. Put. Sådan der. Og sådan der. Og så bør nu i hver sin side. Tørt her. Nej. Så det er godt ud.
så bukker man her, og så her. Men vi tager lige det fra alt sammen igen, fordi nu skal vi lige stemple. Og vores bøger skal også lige lave sammen her. Og vi skal også lige have lavet det her. Så det vi gør, det er, at vi limer. På her. Så kan vi se her, den er rundt bred af den. Så tager vi det ud her. Midten er der. Cirka hertil. Og cirka hertil. Det skal så være, den lukker ind her. Så den her side, der ligger forrest. Den må jo godt være lidt pæn i kanten jo. Så den er over på den anden side. Så. Lige noget mere lim ind under her. Sådan der. Og her. Der. Sådan. Så prøver vi lige at bukke den her. Så det bliver rigtig godt det her. Det er simpelthen også for at beskytte den her, fordi man åbner og lukker så mange gange jo. Og vi bliver også nødt til lige at lave en over på den anden side her, så vi skal lige have fundet det frem igen. Den havde jeg lagt herop. Og den var her. Sådan der. Den op her. Så vi bedre kan arbejde med det her. Der. Godt nok skævt, men det er der ikke noget at gøre med. Sådan der. Det går lige væk igen. Der. Og så limer vi den her på. Og der er den her kant, der er den pæne. Og den er helt herud til og her til. Så er den også hernede. Og så godt med lim over det hele her. Også her i bukningen. Sådan her. Jeg kan bedre med højre hånd her. Sådan der. Der skal lige noget mere lim på. Meget mere lim herude. Sådan der. Og her klipper vi lige af. Også her om bag. Uden at klippe i selve lommen selvfølgelig. Eller i papiret, så vi kommer til at klippe på det. Sådan der. Væk med det. Hvor vi har den på hovedet nu. Sådan der, så vi kan bukke den her. Og vi kan nu bukke den her. Den går nok lidt kort. Pyt nu med det. Det er i hvert fald det mindste problem. Sådan der. Og så skal vi have noget til at kan lukke med. I kan godt se, at den er noget mindre end den anden, jeg har lavet. Så jeg tager bare noget af det her
seam binding her. Lægger det på hernede. Og gør sådan, så jeg selvfølgelig kan lave en sløjfe. Jeg lægger lige den her væk. Og bi der. Det er lige sådan, så den er nogenlunde ens på hver sin side. Sådan der. Det kan bare se, så gør man sådan her. Ja. Så har vi halvdelen op først her. Det er både lidt på det der stoppet der. Sådan der, så tager vi over på den anden side. Det er også på halvdelen af stoppet, og så er det også på nodehalvøjet her. Sådan der. Så skal det bare lige have lov til at tørre ordentligt. Nu går det jo igennem jo. Og så kommer den til at bære her nemlig med sløjfen. Fantastisk. Super. Så skal vi have proppet tingene ind her. Så hvis vi starter med at tage dem her. Hvis vi lige syr først. Så kan vi lige fat på midten her. Sådan her. Jeg skal have min store nål her. En, der har jeg hørt med til et eller andet sjovt noget engang. Jeg kan ikke træde nåle uden den der dut der. Så den har jeg på. Så tror jeg, vi tager den fine her. Det gør vi. Sådan der. Sådan. Og så tror jeg bare, at vi kun laver to. Så jeg kører ud her. Her. Eller skulle jeg... Ja, vi skulle nok have gjort det omvendt. Så skal vi se, om vi kan gøre det på den her måde her. Kan vi ind igen. Vi gør det udefra ind, fordi så kan jeg have... Så kan jeg have sløjfen udenpå, nemlig. Smadret smart. Og her, der går jeg ikke op i centimeter, millimeter alt muligt. Så gør jeg bare sådan her. Det er noget smart. Så er jeg fri for, at jeg skal gøre det en gang til. Ved du hvad, jeg bliver lige nødt til at skrive til min mand på Facebook. Fordi nu bliver han meget utålmodig, kan jeg høre. Og jeg kan ikke se mine sms'er. De her ting væk her. Må vi se, om han svarer der. Nå, men som sagt, så var jeg jo fri for at skulle gøre det en gang til, jo. Så det var lidt smart. Kan vi bare igennem her en gang til. Her. Så har han i hvert fald set min besked, kan jeg se. Godt nok. Sådan der. Lise, så er vi to, der er fundet sammen indtil videre. Så tager jeg bare den ud og ser her først. Og så laver vi lige... den kom ikke ordentligt ind på. Skidt pyt her. Det
kan være, at jeg skulle tage den lidt længere ind, så jeg skal se, hvad jeg laver. Den strammer lidt her. Der. Sådan der. Og så har vi lige. Sådan der. Der. Så der er en fin bog her. Så gør vi her. Nogle gange ville man ønske, at man lige havde den der ekstra tommelfinger, ikke? Når man skulle, eller pegefinger, når man lige skulle lave sine knuder. Sådan der. Godt. Så tænker jeg på, at vi skal måske lige have lidt sjov at blade inde i her. Der. Så jeg tænker måske, at vi kan putte bare lidt tekst ind på noget herfra måske, eller hvad, jeg tror vi tager den her lille blomst her. Her lille og lille, der er den jo så ikke. Den kan godt lige være inde i her på den første side, bare lige her. Og så tager vi min tischfoto. Sådan der. Og så skal jeg da lige have en klods. Et øjeblik. Sådan. Hvor er der nok på, ellers er det ikke nok at gøre ved det. Så sætter vi den bare her. Lige holder den nede et øjeblik. Og lige trykker lidt. Jo, se hvor fint det blev. Jeg skal bare lige tage noget af det øverste her. Hold op, der er ikke et øje, der er tørt. Det var mig, der kun lige ville have på den første side. Nu gik der sport i det. Nå, op med den her op. Så den vender rigtigt. Sådan der. Og et med den. Bare så langt væk, som den kan komme. Sådan der. Der er jo heldigvis nogle centimeter ned til. Den her skal så ind den her vej, så det vil sige, det er så på. Det er jo så lige meget, hvordan man tager den jo. Man tager den ud og kigger i den jo. Vi laver. Hvad er vi tager en af de andre her. Og den her, den hedder CMS 295. Jeg tager lige noget af den her. Så er der også der. Så lægger vi den ind den her vej. Sådan der. Kom så. Der. Der er lige sådan, så de er lidt nede. Vi skal så også lige have stemplet dem her. Så tænker jeg måske, vi tager de her sommerfugle her. De kan jo godt ligge der. Næsten alle tre. Jeg vil sætte lige den her op af her, så den ikke hopper og danser.
Fordi det var da godt nok en modbydelig lyd, vi havde hele tiden her. Sådan der. Skal vi se her. Den her vej. Og nu gør jeg noget forkert, tror jeg. Vi skal vende den her vej her. Men hvad, vi tager kun hernede på neden her, så tager vi den her også, så lægger vi dem her væk til en anden god gang. Så, ja. Og det kan komme ind her. Sådan der. Der. Jeg putter den på her. Sådan der. Og så har jeg nogen fra den anden her. Der skal I nok også lige have nummer på. Den hedder CMS 106. Så tænker jeg på de her tags her. Der skal vi have nogle af dem her fra yourownscrap.dk. Det er dem, der selv laver deres egen stempler. Så tænker jeg, at dem kan vi jo godt få på nogle af de små her. Vi ser, om der er en, der er lille. Der er telefonen her, der er lille. Må jeg bruge min telefon til den ene. Sådan her. Sådan der. Jeg putter lige lidt spyt på bagsiden. Hvor den sidder først. Og fik jeg ikke trykket den i midten. Og vi skal også lige have bånd på dem bagefter. Jeg lægger dem bare lige ovenpå, fordi vi skal have dem renset bagefter. Jeg tænker så, at vi så skal have... Skal vi have... Når vi tager en tur. For de store. Jeg har ikke pakket dem ud endnu. Jeg har haft min evighed, men jeg har bare ikke brugt den endnu. Og den her, den hedder CMS 250. 250. Ja, den kan da godt være her på også. Vil du være med, at vi prøver på det små først? Sådan der. Jeg sidder. Det kunne nok have været fire forskellige, men pyt. Pyt med det. Og den store her, der tænker jeg faktisk, at vi skal have den her fede sommerfugl her. Fordi jeg sætter her. Der er både dies og stempel og det hele her. Den hedder 660189. Den har jeg også brugt i et andet... en anden film. Skal jeg lige passe på her, fordi den sidder jo fast ude siden her. Ja, der sidder fast på den her bagkolon. Men det gør det hele her, kan jeg mærke. Sådan der. Den her. Man kan godt se, at jeg ikke har fået den renset sidst, hva'? Prøv at se, så gør vi nemlig sådan her. Så kommer der en halv sommerfugl på hver sin side. Det var jo lidt fedt. Hvis vi kan ramme den sådan nogenlunde. Vi prøver her. Vi holder lige lidt her. Sådan der, se lige. Wow. Så kunne man jo tage stjernen her også, måske. Eller stjernerne her. Og lige putte på ude i hver sin side, så.
Smart. Genialt. Ej, hvor skal jeg rense mange tæppe lige om lidt. Det er ikke så tit, jeg gør sådan her. Skal jeg lige hilse at sige. Det er faktisk meget sjældent. Jeg gør det med mine tæpper. Altså, jeg tager så mange af gangen og ikke ordner dem med det samme. Vi sætter lige den bag på. Bryt. Og lige ned i der. Lige nu skal vi ikke rigtig bruge mere her. Skynder mig lige at bare lige gøre det lidt mere pænt at se på. Sådan der. Jeg skulle lige have en tår med min kaffe her. Sådan der. Kan vi også lige den her væk her? Bare deroppe med dem. Alt det her herud. Læg. Sådan der. Skal det lige sorteres bagefter her, tror jeg. Noget af det skal jeg jo genbruge, og noget af det skal jeg bare smides ud. Jeg tror, jeg har en hund, der er lidt sulten efterhånden. Vi plejer at få mad her. Klokken 5 og nu klokken 6:30, tror jeg. Hold op. Og tiden er godt nok også lige gået hurtigt her. 20:20. Ja, mor skal nok komme ud og give mad lige om lidt. Lige om det skal. Sådan der. Så skal vi lige have nogle af dem her på her. Og jeg har også lavet en film om, hvordan man laver det her. Så min bagfra her. Hov, den bliver klippet nøj. Sådan der. Jeg gider ikke at bruge noget bånd til her. Sådan der. Så kan man så skrive på bagsiden, hvis man har lyst til det. Sådan der. Vi tager den anden her. Sådan der. Det er nødt til lige at klippe lidt med, tror jeg. Sådan der. Åh ja. Klokken lige pludselig fladet på mig, synes jeg. Det er ikke noget gøy. Sådan er det bare. Det var ikke ske. Sådan der. Prøv min fugle der. Nu har jeg lavet dem så små, nu kan jeg dog nok få dem ind igennem. Sådan der. Og en fugle ind her. Størst de til at få til at arbejde med. Så er det kaffekoppen, der ser lyd igen. Sådan der. Så er vi lige den sidste her. Og ideen her, den har jeg fået fra Gebra. For Antique Lane. Det er bare med at rose dem, som man laver filmen fra.
får idéerne til, eller et eller andet jo. Som jeg har gjort med så mange andre. Men der er desværre ikke nogen, der gør det med mig. Men sådan er det jo. Sådan der. Og så skal vi lige have vasket bordet her. Sådan der. Nu er jeg ud over det hele. Så. Men så har vi simpelthen vores album her. Lukker vi det lige sammen her og kigger. Man kunne også vælge at proppe nogle noget nitter eller et eller andet dut på eller noget. Vi skulle have sløjfen her. Pyt. Sådan ser noget udenpå. Når man åbner den. Sådan sådan her ud. Og der vi har en bog her. En bog her. Tak, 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 nej, tak, og tak, og tak, og så sådan nogle sjove her, vi kan pille ud. What? Det var det. Skal vi prøve også lige at tage den lidt tættere på her, så I kan se, det er det bogen her. Og der er vi lige har stemplet på hver sin side her. Og her også. Lægger vi dem lige sådan her. Sig stille, Sofus. Han grønt op, siger han vil have opmærksomhed. Så er der sådan nogle her fine nogle her til på madpapir, eller på mendekspapir. Og lavet de to tags her. Så jeg kan få den ned igen. Og så de her to tags. Og det er de mainset, der er over på den anden side her. Man kan også vælge at farvelægge det, hvis man har lyst til det. Så skal man bare bruge noget alkohol ind, fordi jeg har brugt Distress. Putter vi dem der ind her. Vi kan se her. Herude der har jeg lavet de her folder her. Så der putter man bare ind i her. Der og der. Så bøgerne skal ind her. Ind her. Og der er hul hele vejen igennem. Sådan der. Der. Og vi tager også lige en bog over på den anden side her. Sådan her. Jeg vil lige have den med ind under her. Det er fordi, vi havde proppet papir ind under her i midten. Sådan der. Så bukker vi den om. Og så skal vi huske, at det her det er toppen. Så sløjfen skal jo selvfølgelig vende opad her. Heroppe. Sådan der. Og vi bøjer opad her. Og så er den oppe fra og kører ned. Fordi så får jeg sløjfen oppe. Og så drejer jeg den her, fordi det er jo klart. Sådan der. Den blev ikke lige så fin som... Sådan. Så det er det færdige resultat. Et stykke lille node mini-album. Man kan også vælge lige at cut hjørnerne her, hvis man har lyst til det. Så god fornøjelse, hvis I også har råd i det. Og så ses vi. Nu skal jeg lige have taget retten over, så jeg lige kan logge af her. Sådan der. Men vi ses derude. Hej hej.